nederen og... Away. Er det Hvad var med? Ja. Fyr. Hvem er Elmguden? Det er Chris. Det er fucking god. Nice. Nej, for fanden. Ja, det tror jeg sgu ikke, jeg tør. Fandme. Babybillede og politisk holdning, og jeg brækker. Ja, det er det værste. Det er det værste, jeg kender. Det er det værste, jeg gør. Ej! Hvad med leder her? Hvem fuck har sat Inferno på, altså? Var det nice? Fuck! Ham der er leder, jeg lige vil. Det er fandme lyst til. Det er Yuko, der er carry. Jeg holder B. Det gør jeg også. Nej, hold nu op. Du går med mig midt. Gå med mig midt. Jeg går B. Jeg går B. Jeg kan ikke holde andet end en vej. Hvad er ham der? Der starter vi T eller CT? T. Starter... DT. Jamen, så kan vi jo rigtig godt gøre op. Jeg holder buen. Du har da masser til at lagt. Du stod foran mig. Stop det blame der. Det duer ikke. Hold det kæft, Altså, jeg holder midt. Jeg holder midt her fra den her side af. De spiller mod King Louis. Hvad hedder det? Hedder det lang eller hvad? Nej, det er buen. Jeg holder buen. Buen, det er den mod CT, er det ikke? Jo. Og Shadow, det er den mod side. Men altså, vi bliver nødt til at spille det her map. Det spiller alle de pro, jo. Ja, men der er så mange maps, de spiller, som vi ikke spiller. Ja, de skal bare ikke spille cash. Det er jo ellers spille Castle, hvis spille Inferno. Ja, det vil jeg fandme op. Hvordan kan I mene? Are you serious? Cash, det er bare en mega nice map. Det er nok min yndlingsmap. Det er nok det dårligste map i hele... Der sker noget. Ham der, han får lige... Det tror jeg fandme, at jeg kan snart. Jeg har kun lavet AVP headshots. Ja, King Louis, han snyder. Det ved alle. Ulrik, du går med... Det gør okay, jeg King Louis, han snyd. Jeg stiller mig i B og Wanker. Så ender det galt. Altså, du har jo givet op på forhånd, og det duer jo heller ikke. Ej, men jeg har ikke givet op. B, den er fin nok. Du skal nødt have det for svært, så du skal bare have B. Det er fint nok. Jamen, jeg kan ikke Der finde ud af kan den op, så det... Det er jo ligesom i 1,6. Det er ikke det samme. Det vil jeg sige, det minder utrolig meget om det i 1,6. Jeg har musik på. Fuck. Hvis der kommer, lad os trække det bare. Noget mod B der. Der kommer en der. Haps! Et skud! En mere! Jeg står helt inde bag på side. Ja. Ja, alle sammen her. Han er ved grillen. Han hopper over. Hvad, kommer I, kællinger? Er han i grill, eller hvad? Nej, han er på side. Så kommer vi her, mand. God. Men altså, hvis jeg var helt over ved gangene i A, vi kan jo ikke komme hurtigere. Fuck, den første skaldelærer, der var sygt, hva'? Nu skal jeg lige slå musik. Altså, der er forskel på at sige,